Hvad fanden nu? Har 0,1% af hele vores elproduktion fra vandkraft. Hvis man skal anvende vandkraft, kræver det, at havet indeholder områder med store højdeforskelle. Regnmængden spiller også en rolle, da det styrer prisen på elektriciteten. Man brugte i ældre dage vandmøller, men senere hen med industrialisering blev møllerne videreudviklet til en form af turbiner, der kunne bruge store længder af vand. To forskellige former for vandkraft. Det er om de har et magasin eller ej. Et værk med et magasin kan holde på vand i længere tid, mens et uden er afhængig af flodens mængde af vand. Elektriciteten bliver produceret på den måde, at når der bliver åbnet for de dæmninger, der er blevet lavet i vandet, så kommer vandet strømmende ud. Vandet drives af disse generatorer, der producerer strøm. Hvis man kigger på hvilke fordele der er brug af vandkraft, så er det, at det er miljøvenligt. Elektricitet er også billigere. Den producerede energi kan holdes i lager, hvilket gør vandkraften funktionel. Også lavet en energikæde over, hvordan et vandværk det fungerer. Der kommer bevægelsesenergi op fra reservoiret, der så kommer igennem vandet og driver turbinen rundt. Det bliver så omdannet til elektrisk energi op i generatoren. Og fordi at, der er en bevægelse, vil der også komme termisk energi, som så bliver udfaldet derfra. Dette vandværk er omkring 14.054.938 kW i timen. Og det er svarer cirka til 3.000 husstande årligt. Og tankeværket producerer cirka lige så meget strøm som 1 megawatt landvindmøller.